Har du lige 30 sekunder? Ja. Hvis du lige kommer her, så skriver jeg lige... Det er en forureningsting, vi er i gang med. Okay, hvor gammel er du? Jeg er 33. 33. Hvis det er en lille busmand, ville det være rart at få den på, ikke? Men ellers bare noget sekret. Okay. Du må gerne bare tage godt rundt. And if you could give me what is it called in English? I think a bugger. Could you a sample of a little bugger from your nose, so we can see? Yes, please. Here it is. Did we get a bugger? Yes, a little bugger. Hvis der kunne komme en lille bussemand på, som vi kalder det populært, så ville det være rigtig dejligt. Det er jeg ked af, hvis ikke der er nogen. Ja. Kan I se nogen? Kunne vi tage i den... Kunne vi tage... Så nu skal vi være flinke ved manden, ikke? Han hjælper videnskaben.